Vi skal kigge lidt på kanokort, og der kan siges meget om kanokort, men skal man sige noget med et eneste ord, så vil det være smart. Kanokortet er bare smart. Og I vil se senere hen, at et simpelt papir med et antal celler på, udnyttet på den rigtige måde, vil kan spare jer for en masse bolsk reduktion. Allerede nu må I jo synes, det lyder vanvittigt spændende. Nå, men hvad er et kanokort? Jamen, det er jo en... I princippet kunne det være det her stykke papir, der er inddelt i et antal celler, og antallet af celler skal svare til antal kombinationsmuligheder af inputsene i de ideologiske kredsløb, vi vil reducere. Så hvis vi lige starter med et simpelt kredsløb, så forestiller os, at vi har et... En to-inputs kredsløb, det vil sige, at vi har en A og en B'er med en eller anden form for sandhedstabel. Der er jo med to input, ved I jo, der er fire kombinationsmuligheder. Og det betyder så, hvis vi lave kanokort til det her, giver ikke så meget mening i så lille et kredsløb, men for eksempel skyld er det udmærket. Skulle vi så lave kanokort over det? Jamen, så skulle vi have lavet et kort med lige så mange felter, som der er kombinationsmuligheder. Og det vil vi gøre på den her måde. Vi så vil sige, jamen, vi laver et fire felter, og så kan vi lade de to kolonner her repræsentere den ene variabel, for eksempel A. Det skriver vi sådan her. Så vil sige, at de her to kolonner repræsenterer variabel A. Og de to rækker her repræsenterer så variabel B. Så variabel A, den kan jo være 0, og den kan være 1. Og tilsvarende for B, den kan være 0, og den kan være 1. Og det betyder jo dybest set, at for enhver kombination, er der nu mulighed for at skrive output-værdien i en af de celler herude. Og hvis vi nu forestiller os bare som et udgangspunkt, at den her lille styring, den outputter et et-tal der, og den outputter et et-tal der, og ellers er 0 i den der og i den der, så er ideen, at vi skal finde ud af at få de her to et-taller placeret over i kanokortet herover. Og det her et-tal, det er, hvor A den er 0, det vil sige, det er en eller anden sted i den her kolonne, og hvor B den er 1, så det er i den række og den kolonne, og det vil sige, det er lige nøjagtigt det felt. Så det et-tal der skal ned i det felt her. Og det et-tal der, det skal i det felt, hvor A den er 1, det vil sige, vi er i den her kolonne, og B den er 0, så den der, den skal op i det felt deroppe. Så kan man foretage noget reduktion ud fra kanokortet, men det laver vi en video om senere. Det var bare lige for at illustrere, hvordan sammenhængen mellem kanokortet og sandhedstabellen fungerer. Havde det nu været et 3-input styring, vi har kigget på, så skulle vi have 8 celler i vores kanokort. Det her, det var 2-input. Hvis det var 3 3 input, for eksempel ABC. Nu kan variable godt hedde andet end ABC, men det er jo bare de første bogstaver i alfabetet, så det er det, vi bruger. Så 8 kombinationer, og det fører til 8 celler. Og det kan vi gøre sådan her. Vi kan sige, at vi kan lave det sådan her. Nu er der 8 celler, og så kan vi lade de her kolonner repræsentere for eksempel variabel A og B. Og så lade rækkerne repræsentere variabel C. Og C, det er den nemme, fordi C den kan være 0, eller C den kan være 1. Så den her række, det er alle de tilfælde, hvor C den er 0, og den række her er alle de tilfælde, hvor C den er 1. Med hensyn til A og B, så kan A være 0, og B være 0, og
A kan være 0, og B kan være 1, og begge to kan være 1, og A kan være 1, og B er 0. Så hvad hedder det, hvis vi skulle placere det tilfælde, hvor vi har ikke A, B, C for eksempel, så er det jo et 0 for A, et 1 for B'eren og et 1 for C'eren. Hvis det havde ført til, at X havde outputtet et tal, så skulle der et 1 tal ind i den celle, der svarer til en kombination. Og hvis det her det er A og B, så er A det er den første, så det er ikke A, så vi er i den her kolonne, hvor der er ikke A, B. Og så skal vi bare ned og have fundet, hvor C den er 1. Så det der, hvis det havde resulteret i et 1-tal, så skulle det 1-tal stoppes ind der. Man skal lige vende sig lidt til det der med, at der står, det står på den her måde. Men det er lavet på en måde sådan, at hvis vi går fra en celle til en anden, så er der kun en af de variable, der skifter værdi. Det er hele tricket i Carnot-kortet. Så fra den celle til den celle der er C stadigvæk 0, A er stadigvæk 0, men B skifter værdi. Så det er okay. Går vi fra den celle til den celle, så er C stadigvæk 0, B forbliver 1, men A skifter, og så videre. Og går vi nedad her, så er A og B begge to 1, men C skifter fra 0 til 1. Så uanset om vi går vandret eller lodret, så er der kun én variabel, der skifter værdi fra celle til celle. Og der er ikke noget, der hedder at gå på skrå her. Kun vandret og lodret. Godt, så mangler vi lige at kigge på, hvordan et Carnot-kort for 4 input ser ud. Og det er jo med 16 kombinationer, så det er jo lidt ligesom den, jeg havde fremme her fra begyndelsen af. Så 4 input, det vil være 16 celler. Og med 16 celler, så skal vi have... for eksempel at kolonnerne repræsenterer variabel A og B, og rækkerne repræsenterer C og D. Og så kunne det jo være, når A er 0 og B er 0, og det her kunne være, når A er 0 og B er 1, og her er begge to 1, og her er 1, 0. Altså læg mærke til, at det er den måde, det skifter på. Og så må det jo selvfølgelig også være her nedad på den måde der. Vi vender lige tilbage til det talsystem på et senere tidspunkt. Men så handler det jo om at begynde at fylde... et-tallerne fra sandhedstabellen i Carnot-kortet. Det her, det var introduktionen. Nu vil jeg... Ja, det vil jeg gøre. Ikke mere. Slut!